tingene går lidt hurtigere, når man begynder at få smag for sproget. Og det bliver sjovt. Vi har også leget det med hende, og hun er blevet vildt begejstret, hver gang vi har kunnet genkende et tegn, hun har lavet, og sagt, ja, det er en Mariehøn. Så har hun skyndt sig at lave et tegn mere. Kan de nu også kende det? Så jeg tror virkelig på, at hun har lært at tale hurtigere og fået et langt større ordforråd, fordi vi har brugt tegn. Det tror jeg. Det er jo ikke svært. Man lærer, altså når man, hvis man går til almindelig rytmik og ikke babytegn kombineret med rytmik, så sidder man jo alligevel og synger hjulene på bussen eller åbne og lukke. Man laver jo alligevel fakta til. Så det er jo ikke fordi, jeg følte, at jeg var i skole. Jeg synes ikke, der er noget besværligt overhovedet i at bruge babytegn. Man taler jo alligevel til sine børn, og hvis man kombinerer det med en eller anden håndting, ikke? Altså, så det, altså, det er svært at vide, hvor mange frustrationer det har mindsket herhjemme. Fordi man kan jo ikke vide, altså vi har jo ikke et testbarn. Stadigvæk nu, selvom hun taler og laver tegn, er der jo tidspunkter, hvor jeg ikke forstår, hvad hun siger. Dem tror jeg bare, der er med børn. Hvis man kan mindske dem ved, at de lærer og kommunikere finmotorisk, hvilket de jo kan, på et langt tidligere stadie, end de kan altså verbalt, jamen, så tænker jeg bare, at, så det er logisk oven i mit hoved, at det må mindske frustrationer hos børnene. Fordi jeg kan sige, altså, hvis man kun kan græde og sige, jamen, så kan det både være, fordi man har lavet i blæen, eller man har det for varmt, eller at man er sulten, eller at man er tørstig, eller at man gerne vil lege, eller at man sidder dårligt, eller hvor er der bare mange ting. Og hvis man så kan sige, at det er mad, eller at det er drikke, eller at man er træt, eller vil sove, eller jamen altså, vil lege. Hvis der kommer en lyd ud fra hendes keyboard, eller hvis der er en der sidder en musikant nede på på Nørreport station og spiller harmonika eller et eller andet, så laver hun musik. Og hvis hun vil have, at hun skal spille musik, så peger hun på højttalerne og laver tegn. I starten er det jo forældrene, der går og laver tegn, og man kan jo ikke se på dem, om de nødvendigvis om de forstår det. Jeg fornemmede, at hun forstod det, men det var lidt svært. Det var først, da hun lavede en hel masse tegn, og lige pludselig kunne fortælle os, hvad hun ville, og som vi ellers ikke ville kunne, altså, kunne gætte os til. Ja, skifte blæ, tror jeg også. Da hun lavede skifte blæ, og hun lavede mælk meget i starten, hvor hun intet sprog havde. Så havde hun ikke lavet de tegn, havde vi jo skulle gætte os til, hvad det var, hun ville. Og så begyndte vi at lave flere tegn, ikke? Ja, så bliver det sjovt, når det virker. Det er sjovt, når hun når man kører med hende igennem byen, så er hun jo helt vildt opmærksom. Så de der tegn, du ved, med fisk og sådan noget, de kommer lige pludselig. Nede i fordi hun ser et eller andet skilt med en fiskkåb eller sådan noget, men det er mig selv lidt overrasket over, hvor opmærksom hun er på alt, hvad der foregår omkring sig. Det var skidt. Og så lige pludselig, hvordan hun kunne kende en rigtig fisk frem for en tegning fisk. Altså uden at vi ligesom havde vist hende rigtige fisk. Det gav hun bare sig selv. Det var meget sjovt.